Hvem er den mystiske person i mørket? Finder nisserne spilledåsenøglen? Hvad med propellen? Er dette en julekalender? Følg med i morgen. Hvem er denne mystiske person i mørket? Hvad vil nisserne stille op med propellen? Lider Gertrud Sand af telefonitis? Følg med i morgen. Hvor er den mystiske fremmede i mørket på vej hen? Finder han sit træ til propellen? Hvad gemmer der sig ellers i hulen? Kan en foodprocessor virkelig centrifugere? Følg med i morgen. Får vi aldrig at vide, hvem den mystiske fremmede i mørket er? Er der virkelig nogen, der tror på, at det kun er hvidøl, der er i tynden? Kan nisserne synge, eller spiller de playback? Følg med i morgen. Julen er...